Jeg var taget på kysten, og så var der sket det vildeste. Det her det er den vildeste tur, havretur, jeg nogensinde har været på. Så glæd jer. Så er jeg kommet ud af fisk, mand. Igen, det er fedt at være på kysten, og nu er det også sådan, nu er det sådan begyndt at blive varmere igen, og ja, det er bare fedt. Så lad os bare få fisket. Det er bunden. Ej, hvor nederen. Så fik jeg den fri. Jeg skulle bare lige hen på en anden scene og få det fri. Jeg synes ikke, I behøvede at se mig løbe rundt og prøve på mit blink. Få mit blink fri. Ej, det kunne godt være hugt, det der. Det kunne det. Det tror jeg faktisk, det var. Jeg lige kunne få en fisk, men det kunne være fedt. Der kunne være en følger der. Det kan være, at jeg har fundet stigning. Ja tak! Ja tak! Det er Per! Det er min største havre nogensinde! Ja! Jeg tror det i hvert fald, jeg er ikke helt sikker. Hold kæft, det er en fisk. Vi skal have mål på den. Nej. Ja tak. Ja tak, mand. Nej, en basse. Det her tidspunkt, der vidste jeg ikke, at det PR, den var 53 cm. Så det er altså min nye PR. Det er jeg fandme glad for. Det var virkelig, jeg har også været ude i noget tid og virkelig mange dage uden at fange noget, men så kom den endelig, mand. Det er virkelig fedt.
det er så godt. Jeg fisker på Falster her igen, som jeg også gjorde i sidste video, men lidt andet sted. Jeg må sige, at det her sted, det skuffer altså ikke. Det nye PR, det er også efter jeg mistede den der tilbage tidligere, så har det har været lidt nederen. Så var det rigtig fedt at kunne få den her igen, og jeg synes altså, at den skulle komme med hjem, fordi jeg har ikke taget så mange fisk med hjem, men den her synes jeg altså, den skulle med hjem. Jeg havde 2 følgere. Jeg havde lige 2 følgere. Der var altså lige 2 følgere, efter jeg kunne se dem så tidligt, at de bed. Det er altså et godt tegn. Der står en steam lige ude foran mig. Så er der altså fisk herinde. To følgere, de er jo begge to de fuldt bare. Det var bunden. Så må jeg lige gå i. Jeg tager simpelthen fast en create for fri. Så gør mig. Der går altså en steam her omkring. Se om jeg får ham på det. Jeg har taget sådan en nail. Sådan stainless nail på. I en grøn med røde prikker. Jeg tror 18 gram, hvis jeg husker rigtigt. Nu må vi se om det kan give en fisk. Fordi der går en steam lige herude. Men jeg nu har haft hug og følgere. Og det er altså. Det kunne være fedt bare lige at få en lille en. Ej, det er samme sted. Det er samme når det sidder fast i igen. Hvad er det, jeg sidder fast i? Nu skal jeg kigge, hvad det er. Det er mest flabling i den. Eller i det. Hvad end det er. Hvad fanden er det? Ja, så det er den her næle af fiskerne. Nu vil lige se, om jeg kan få endnu en til at bide. Den kaster faktisk ret godt. Det var, tror jeg var hug det der. Ja, det var hug det der. Det er jeg virkelig sikker på. Så er fisk efter igen, så måske se. Det er faktisk lidt svært at se den her. Jeg ved ikke om jeg sagt det før, men jeg fisker op på Falster, det kan jeg sige. Jeg ved ikke præcis lige pinpoint spottet, men på Falster, og så er der sikkert nogle af jer, der kender det der sted, men ja. I må lige undskylde, der kan være nogle videoer i stykke tid, men det har jo været koldt og vinter, så man har ikke rigtig kunne lave noget. Men nu er det ved at blive varmere, så nu begynder jeg at lave nogle klar. Jeg tror, at Steam har rykket sig, hvis jeg ikke tager fejl.
Men mindre det var derovre jeg stod, det kan faktisk godt være. Er der et eller andet der? Det kan godt være det er hug. Ja, det er hug, det er hug. Det tror jeg også. Det kan godt være det samme. Der er nogle små fisk, en eller anden lille stige heroppe. Jeg ved heller ikke, jeg tror ikke der går så meget tid før jeg vender hjemme igen med fisken. Nu har jeg også været ude ret meget af i dag. Og det har været en succesfuld dag, må man da sige. Det er fedt, det er ved at blive forår, og vandet bliver varmere, og ja, det er godt og fedt. Og så bliver det bare bedre. Ja, så bliver det nærmest lidt meget bedre. Prøv at se, om jeg kan. Fisk! Ja tak mand, den er kæmpe, det er måske større, længere end den anden. Ja, så det er bare hurtigt mål, og så er det ud. Jeg tror faktisk den falder. Du kunne mærke, de var derude? Ja, jamen jeg så dem, der var 2 efter. Så den starter her. Jo, den er 6, måske mere end 56, men den falder. 6. Ja, tak, mand. Ej, det var så fedt. Endnu en ny PR. 56, en falder, som kom ud igen. Det er fandme fedt det her. Men ja, falderne, de skal bare ud igen. De har gjort sin pligt. Den anden, det var en der havde blevet ude her over vinteren. Ej man, så bliver man da helt glad. Fuck mand. Ej, man må ikke bande, men gæt. Jeg ryster sådan helt. Det er fedt det her, mand. Det er virkelig bare havrefiskeri. Der kan noget. Og den her nail, den gør det da også godt. Den fanger da også fisk. Men jeg havde måske lidt hug der igen. Jeg havde hug der. Ej, hvor er det vildt det her. Man kan godt godt mærke, at den der fælder, den var kæmpe ikke lige så godt med skan, jeg gør da ikke, men så svømmer den derude ved stigen igen. Det bliver en god video det her. Ja, det skal jeg sige nu. Så er jeg helt i chok. Jeg tror, da jeg fik den der fisk på, jeg kom til at stoppe med at optage, fordi jeg optagede i forvejen. Der havde den der fisk på, det er faktisk virkelig nederen.
Men sådan er det. Men ja. Ej, hvor er det er dumt lavet mig, men jeg fanger en fisk. Ja. Det er fandme vildt. Jeg er seriøst i chok. Så jeg har gået så meget og kæmpet for sådan en stor fisk, og så fanger jeg 2 på inden for de 20 minutter. Det er, altså, det bliver ikke meget bedre. Nu tror jeg, stimen har rykket sig. Ja. Alle fisk, jeg har fanget. Tusind tak fordi I så med. I må rigtig gerne abonnere, hvis I har lyst. Og held og lykke derude.